rykke den om. Og hvad dato er det, Josefine? Den 9. Det er rigtigt. Den 9. Hvad for noget? Det hedder måneden. Marts. Kender du også årstiden, Josefine? Forår. Det er rigtigt. Så er vi kommet til vejrudsigten. Er der nogen, der har hørt en vejrudsigt? Det har Iverne. Det bliver solskin. Det skulle dagen starte med, ja. Det er rigtigt. Er der nogen, der har hørt, hvad der så skulle ske sidenhen på dagen? Selina? Du finder nok, du vidste. Du fortrød det alligevel. Og, hvad siger jeg? Victor? Det var også lidt sky. Nu sagde de jo, at det skulle blive regn i eftermiddag. Skulle vi ikke synge en lille sky i morgentur? Jo. Det er godt. Er I klar? Ja. Lille sky gik morgentur på den blanke himmel. Tegnede skyggen på en mur, så på verdens remmel. Kiggede i søens vand, så sin egen mave. Så en lille raldeand gå i præstens have. Han har hjulpet mig at finde 3 ord. 3 ord med hvad for et bogstav? K. Hvad for en lyd siger K? Prøv lige i andre også. Det er rigtigt. Hvad for nogle ord har du fundet, Ivana? Kat, ko og karma. Kat, ko og karma. Så prøver vi lige. Kan alle se, når jeg holder den her? Ja. Jeg får nok lidt ondt, ja. Det må vi sætte sådan med. Højre. Så det er sådan her pege oppe fra. Hvordan jeg vækker deroppe, tror den edderkoppen. Tag højre, tag i magten, jeg kan ikke høre dig. Godt! I er simpelthen så gode. Edderkoppen kravlede op på en fugl. Den er vækker deroppe, spurgte edderkoppen. Tag højre, sagde giraffen, jeg kan ikke høre dig. Den her titel starter med R, og R lyder sådan her. Og det er en ting, som man kan putte på sin mad. Remoulade. Den første lyd siger L. Den næste siger Den næste siger S. Ja. Og den sidste siger E. Okay. Hvad var det for nogen, du fik, Lasse? L. S. E. Det var da nemt. Det er kun Lasse. Nå, det kan mere end det, så går det nok. Se på dig 2 gange i stedet for. På ståplads.
Eftersom Pippi absolut ikke ville have pengene tilbage, byttede damen hendes billet med en plads til førsteplads og gav så Tommy og Annika billetter til førsteplads, uden at de behøvede at betale noget. På den måde kom Pippi, Tommy og Annika til at sidde på den fine røde stole. Hvad så? Hvad for en af boldene er den tungeste? Den store eller den lille bold? Lasse? Den store. Prøv. Der blev I snydt. Ja. Det var rigtigt. Vi starter med 3. 1, 2, 3. Okay, så er det igen. 1, 1. Nej, så til 60. Okay. Kom, hvad som jeg siger. Prøv at lave et prop i stedet for at tænke. Okay. 1, 3. Hvad stod der der? Det passede meget godt, hvad du sagde først, ikke? Sidst. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Det blev lidt Axel. Hvordan skal du have 20, Axel? 2 Tallet, der kommer efter mikro. minutter. Ja. Vi starter nu. Places
Ikke flag, men fag. Kan du ikke fag, sige det? Jo. Ja. Det betyder engelsk eller dansk. Okay, så tror jeg tager... Gymnastik. Hvad er du god til? Mange ting. Jeg er god til fodbold og ikke rigtig mere. Jeg kan nok forstå, at dronning Yrsa havde et meget stort forbrug af skumbananer. Og derfor sendte hun dagligt nogle af sine tjenere. Hun havde nemlig 20 grønne pelfingre som tjenere ud i byen for at købe flere skumbananer.